den situation, hvor der er en bombe, eller der er et eller andet helt forfærdeligt, så går det på bånd i samme sekund. I knap et år har vi fulgt forberedelserne til Eurovision Song Contest. Det har været noget af en udfordring for Danmarks Radio, og de næste 3 timer vil vise, om vi består værtskabet. Nu er kulminationen på 1 års arbejde nået. Jeg er sindssygt nervøs. Vi er med bag kulissen på de 3 kæmpe shows, når der er allermest på spil. Altså Per, han sagde ud i rummet, stand by til at gå på backup-bånd. Altså der faldt min verden fuldstændig i grus. Nå, prøv lige at høre, fotografer. Jeg har kigget på det her efter sidste prøve, ikke? Og det er meget tæt på at være der. Vi prøver alle tingene af, vi prøver alle numrene, vi prøver alle overgange, og det hele bliver prøvet igen og igen for at få det bedste resultat. Jeg skal synge min sang Rainmaker, som også er den officielle temasang for Eurovision i år. Det, der er ret sjovt nemlig, det er, at det sprøjter så meget med vand for danserne, så kamerafolkene foran, de bliver simpelthen nødt til at have regntøj på. Og kameraerne er også pakket ind i plastik, fordi det ser, ja, se kameramanden Mike står der. Ideen er jo, at vi er på Eurovision Island, kan man sige. Og så er det, at vi er en søfartsnation, og at der er så meget kyst i Danmark. Altså hele Danmark er jo en stor kyst på en eller anden måde. Og det synes vi bare bliver meget flot symboliseret i, at hele vores scene, hele kanten af scenen er blevet omkranset af vand. Der er mange ting, vi skal have til at fungere lige nu, ikke? Med at de bliver våde, og scenen bliver glat, og vi har fået folk op i kubus også, som vi også er ved at lave nu, ikke? Så der også står mennesker op i kubus. All right, guys. Er I der? Optag for mig ville det være rigtig godt. Stand by. Han får også chok i dag. Jeg har lagt en mix ind, så det ikke bliver så hårdt. Det er chok. 3, 2, 1. Så kører vi. Kigger vi lige på fløjtmanden her. Skud 4. Der kommer nogen i vand her. Yes, det var korrekt. Gå. Ej, man fuck, man. Der var ikke nogen, der gav en besked på at gå. Og igen kommer nationerne kommer for sent ind her. Hvem er det, der sender dem afsted, Sissel? Det var super fedt. Det kommer til at svinge rigtig godt. Vi har 3 mere prøver på det her, inden vi går live med det, til vores 3 generalprøver. Thank you very much, dancers and drummers. It was beautiful. Let's go get lunch and get dry. Hey! Er det godt dernede? Vi er ved at lave længden, så først så har vi klippet de eneste lag til, og så har vi testet Alice, hun kan gå i den og føler sig godt tilpas. Så nu, hvis den der kridtsteg, bare for at vi har så nøjagtigt som muligt, så laver man, puster man med det der kridt hele vejen rundt, og så klipper man efter den. De her 85 meter tyld, som det åbenbart er, der lige skal have den helt rette længde og falde helt rigtigt og sådan noget, ikke? Det er jo et kunstværk. Nu, stop. Er det nu, gider holde lyset? Stille! Nogen, der skal holde lyset. Hvis vi klemmer. Jeg tror, du går. Og den kommer jo lidt højere op, skal vi også huske på. Ja, det er godt. Altså, i virkeligheden bliver min udfordring, at jeg skal have tillid til, at jeg ikke falder. Ja. Altså, jeg skal ikke komme til at hive. Nej, det lyder sødt. Ja. Pjerne, de sidder og tænker på, hvor smukt kan det blive, og jeg tænker på, hvor praktisk kan det blive, fordi jeg ved, hvor mange udfordringer hun kan få med at komme op og ned og trapper og ramper og alt muligt andet, som vi ikke ser på tv. Ja. Jamen, jeg elsker jo den her kjole. Altså, det er jo, det er jo sådan en total Disney-prinsessedrøm, og det er en god ting, når man er kvinde. Elsker den. Jeg virkelig elsker, og jeg kommer til at glæde mig til at skrive på. Har du set det? Nej, vi skal ind og se det for første gang nu. Fuldstændig. Er det rigtigt? Er det Jan det? Ja. Jeg har hørt, at man føler sig mikrolille deroppe. Ja. Det ser jo for hjernet ud. Kæft, hvor
ser det sindssygt ud. Første spæde skridt på scenen. Godt. 3, 2, 1, go. I think we should talk. We're waiting with pictures for second. No, actually, two comments for pictures. Yeah. The biggest notes we have for cameras hasn't been changed. It's just after the C part. Yeah. The chorus and the dancers are doing some clapping. Yeah. We're having audience shots still here. And you don't want the audience? No. We want the shots of the dancers. Yeah. Right? Yeah. And do you know exactly what it is? Yeah, it's shot 34, 35. Det var rigtig sjovt. God prøve. De var rimelig utilfredse første gang, de så noget. Altså virkelig. Altså, det er nok nærmest det land, vi har fået altså, virkelig størst kritik for. Så det, er selvfølgelig, det har været enormt spændende at se og mærke, at om de kunne lide de ændringer, som vi har lavet. I forhold til den første ting, vi fik tilsendt, der er det her... Altså univers er federe, og vi er skideglade, og vi vinder fandme en gang til. Jeg holder jo ikke med nogen. Jeg holder med alle 37. Sådan er jeg jo i år. Jeg synes, vi er nået så langt. Jeg synes alle tingene falder på plads nu, og nu begynder det at fungere. Ja. Og tænder ham. jeg er rigtig, rigtig glad lige nu. Der er god stemning herude. Og det øjeblik, at det forældre er færdigt, så har vi 40 sekunder til at få alt ind på scenen. Og der hjælper det jo gevaldigt, at vi har de her scenetegninger, vi kan lægge på gulvet. Når jeg trykker her, så overtager jeg gulvet. Og så kan vi se præcis, hvor folk skal stå og hvor udstyr skal stå. Det her, det er jo, der skal stå et trommepol, drum riser. Herhen har vi to korsanger, og der er simpelthen lavet et fødder til dem, sådan at jeg kan stille mig præcist. Og det er meget nyttigt for lysfolk og så videre, at folk står fuldstændig præcis hver gang. Er der ralt under prøverne, så kan jeg flytte det i min computer meget hurtigt. Man kan sige, at vores hurdle med tiden med de 40 sekunder, det er også, at vi skal op ad den her meget lange rampe. Vi skal have 2-4 kæmpe store døre åbne ind på scenen, og vi skal have en bro op derinde, så man kan køre ting ind på scenen. Og det er inklusiv i de 40 sekunder, så der er travlt. Og det er artists, det her på de vinter. Det er indgang. Nå, for folk. Artisterne. Ja, artisterne. Nej, artisterne, man skal på scenen, kommer ind her. Når folk kommer ind derover. Ja. Rekvisitterne står der, ikke? Der er nogen, der skal have en trampolin ind på 40 sekunder. Ja. Instrumenter, der skal et kæmpe piano ind på 40 sekunder. Af den sliske der. Det er simpelthen militær operation. Det er Grækenland, der er så venlig og skal bruge en full-size olympisk trampolin til deres act. Den skal vi også lige se, hvor hurtigt vi kan få op og ned. Standby til Grækenland ind. Og Grækenland er ikke det værste. Sverige er vores akillesæl, vil jeg sige. De har en masse gulvlamper, der skal ind, og det skal også sættes til, og der går en 10-12 sekunder frem, at sætter strøm til de er oppe og kører de lamper, så det skal gå meget stærkt. L'Azerbaïdjan. L'Azerbaïdjan. Ja. L'Azerbaïdjan. There's a E just before the Jean. Pilou og jeg er jo nødt til at lære noget basic fransk. Jeg skulle ikke sige, at vi starter fra scratch. Men vi skal lære noget basic fransk til, hvis nu Nikolaj han brækker benet, hvor er jeg på scenen, eller han spiser for mange skalddyr op til showet, og at det går helt galt, og han lægger sig ned. Så skal vi ligesom kunne, så vi kan komme igennem afstemningen. L'Azerbaïdjan? Baijan? Okay, so slightly. Do it again? L'Azerbaïdjan? Yeah. L'Azerbaïdjan? Bay. L'Azerbaïdjan? It's pretty much faking it. It's pretty much trying to sound French. That helps.
Exactly. Yeah, it sounds stupid, but yeah. You know the thin baguette and a little hat. L'Hongrie. It's about sounding convinced. Convincing. Doucement. You've got to be confident about it. Yeah, exactly. L'Hongrie doucement. Exactly. That's very good. Jeg synes, der er næsten hyggeligt her. Det er sådan der er intimitet over det, som... Hvor ser du tirsdag aften? Jeg sidder i beredskabsrummet. Og altså, alle aftener? Ja. Jeg bliver spadet inden. Hver gang vi går udsendt, bliver jeg spadet inden. For at de kan finde den ansvarlige. Hvis det brænder, så har jeg brændslangen. Nå, skat. Hey. Jeg synes, det her er lidt for blæsnes, ikke så festligt. Nej, det er rigtigt. Jeg synes, at de to andre er lidt mere festlige. Ja. Men altså, det er jo ikke til at sige. Nej. Hej. Hey, du. Hej, Hej. Gør det fedt. Jeg synes, vi skal køre en slipsknude, som er... Jeg kan en, og det er den, man lærer, når man går til spejder. Ja. Men altså, den her Thomas binder, ikke? Det er den her. Det er cool. Ja, den er cool. Ja. Skal det være sådan en, Agnete, så den står fremad, eller... Jeg har ikke nogen magt. Den kan jo ikke lade være med at knække der, vel? Men jeg synes, vi skal have en slipseknude, som laver det her. Så som simpelthen laver, hvad hedder det? Der er to kvinder, der står til. Så vi så laver en kløft der, ikke? Så vi får. Men kan vi ikke, kan vi godt fremsvinge, ikke? Ja. Altså her, sådan her. Nu er den skarp, ikke? Ja. Den er bare ikke lang nok, men den er fint skarp nu. Ja. Så den både er, så vi både har kløften, og vi har, at den ikke er fuldstændig symmetrisk. Det er den bøjlemikrofon, Lise, hun har på under hele showet. Og på den, der er så tapet hendes øreprop, som sidder inde i øret på hende, hvor hun får beskeder fra produceren. En lille detalje, som når vi nu ser Lises bare ryg, for eksempel, bag en kjole, hvordan kan vi så lave sådan noget her på en pæn måde, så at der ikke står ledninger ud over det hele, og hun ligner en tikkende bombe. Men hvordan kan vi lave det pænt, sådan at vi er så diskrete som muligt med teknikken her? Du har været inde og se scenen, ikke? Den er ret stor. Altså, vi taler kubus, vi taler 11.000 mennesker, vi taler for en milliard lys. Og nu skal vi kigge på det her knapper her. Fordi der er der rigtig mange mennesker, der ser. Det er fejnsmækkeri, Nicolaj. Det er fejnsmækkeri, ikke? Det er vigtigt. Ja, det er vigtigt. Det er den lyse blå. I forhold til den grønne der, ikke? Det skal være den grønne. Jeg tror, vi får i hvert fald 40.000 flere seere på den knap. Nu kan jeg se, at det regner rigtig, rigtig meget ind herover. Har du set det, Søren? Det regner helt vildt ind herover. Vi er rigtig hos at se igen. Det lander jo på klodset der. Det er den der, vi har set så mange gange. Ja. Skal jeg lige ringe til dem? Ja. Det største frygt er, at det sådan et eller andet sted opmagasinerer sig som sådan en boble, og når det så bliver tungt nok. Så kommer der bare sådan en badekar, ikke? Og nu ved jeg, at man arbejder med sådan nogle begreber, der hedder showstopper. Hvad kan der gå galt, som stopper showet? Terror, strømsvigt og alt sådan noget der. Og uden at jeg er inde i det, så vil jeg også mene, at en badekar i front of house, det kunne også godt gå ind og blive en showstopper. You chose your winner, Twin Twin from France, with the song I glip pepe. Which means that next year... Oh, fuck, I said French again, man. Ja, det skal bare sige. Tag den bare. We get to miss. You chose your winner, Twin Twin, with the song Le Plu Plu Plu, which means that next year we're gonna go to the wonderful city of France. Oh, det er godt, der er 3 timer, til vi skal på, ikke? Jo. Jeg har ikke noget erfaring at hænge noget op på. Så jeg er gang med at lære alt for første gang. Det er som at lære at cykle, det er som at lære at gå, det er som at lære at tale. Og det lyder voldsomt, det lyder sådan lidt overdramatisk, men ikke desto mindre, så er det de følelser, man rumsterer med. I går havde vi sådan en prøve, hvor vi bare skulle tage hinanden i hånden og gå op, sådan op ad den rigtige trappe op på scenen. Der kiggede vi lige på hinanden. Det er her, vi bliver nervøse. Altså, det bliver vi jo helt vildt meget, ikke? Men det er bare meget vældig trygt at gå med de der to i hånden og vide, at vi har hinanden, og vi skal huske at kigge på hinanden og finde ro i hinanden, hvis vi ikke har ro i os selv. Der var et par stykker af de der kommentatorer, der vist nok havde lidt højdestræk. Det tog lidt tid for dem at komme op.
Så skal vi lige stå og nyde udsigten i en minut. Det er jo ikke fordi, man har fået pustet. Nu har vi jo for alvor travlt, ikke? Altså, nu skal, fordi nu er der ikke den der med, men vi kan også lige snakke om det i morgen. Altså, den er der bare ikke mere nu. Der er 170 millioner mennesker, måske mere, som kommer til at se det her og se resultatet af et års arbejde. Det ser organiseret ud, ikke? Der er styr på det. Skal du se det? Men det er... Det ligner mit glædeskab. Du skal, jamen, men I er næsten klar for tidligt, du ved nok når. Hvis man er klar i god tid, så kan det sådan set kun gå galt. Ej, tak for det. Så nu er der begyndt at gå Eurovision i den. Det var fans, der begyndte at ankomme. Hallo! Det er jo nærmest landskampstemning, det her. Folk kommer og glæder. Det er ikke sådan alene mænd, som der plejer at være til landskamp, men her er det jo familier, det er mænd og kvinder og folk, der er glade. Sad det lidt. Det er ret vildt at tænke på i virkeligheden, at der er nu i 45 lande ude i verden, så er mennesker, der venter på at komme til at se Eurovision Song Contest. Det er sgu da for sindssygt. Jeg tror ikke rigtig helt, jeg forstår det, hvis jeg skal være helt ærlig. Altså, det er jo simpelthen så stort, det her, altså. Du har været på efter. Ja. Men lige nu kan jeg faktisk overhovedet ikke mærke mig selv. Altså, det sådan svinger sådan lidt frem og tilbage. Det er egentlig meget rart. Ej, hvor ser jeg træt ud, Nina. Det går ikke. Har du sådan cirka en liter øjendrupper til mig? Jeg har back up. Jeg har flere flasker. Vi hælder det ikke. Vi starter lige med. Jeg har været vågen inden. En gang i timen, den er, tror jeg. Sådan. Hvordan kan det være? Det har bare været en anderledes nat. Det er en anderledes tid på alle mine måder, ikke? Jeg har været meget vågen i nat. Og bare sådan tænkt på det hele, og så er det lige kommet i manusbid, og når jeg er, så blev det der lavet om, og sådan noget, ikke? Så jeg er lidt træt. Jamen, vi skal sidde her, fordi at vi skal faktisk være lidt isoleret under showet. Hvis der sker noget, så skal vi kunne træffe beslutninger hurtigt og alvorligt. Derfor bliver vi isoleret herovre. Her. Ved du det? Ej, jeg glemte min energidrik. Jeg har sorten i min mave. Hvad? Jeg har sorten i min mave. Jeg er så nervøs. Jeg er simpelthen lige ved at tude over, at vi går i gang. Vi har justeret i så lang tid nu, at nu glæder jeg mig også bare til at gøre det rigtigt. Vi gider ikke prøve mere. Sådan tror jeg, vi alle tre har det. Jamen, jeg er rigtig optaget af, om Ole Tøbholm kommer på plads op i sin kommentatorboks. Han har mistet stemmen og fået taleforbud. Og altså, det er jo ikke Eurovision uden Ole Tøbholms stemme, han har været på siden 2011. Jeg er her, men jeg holder lav profil, men følger det hele og det der. Og så skal jeg faktisk tale med den læge, der har fulgt mig, en halsspecialist, i morgen tidlig, der vil høre på mig, simpelthen for at prøve at høre, om der er fremgang. Jeg synes, det var meget angstprovokerende at skulle overtage for Ole, men altså den aftale, vi har lavet, hvor jeg får alle hans oplysninger, ikke? Alle hans faktabokser, kan man sige, at dem har jeg jo fået her i manuskriptet, så jeg også kan være en lille smule klog at høre på, ikke? Jamen, jeg er på at skræmme nogen. Jan, vil du ind i cirklen? Ja. Join! Der er rart herinde, smelly and nice. Ja! Yeah. Prøv at høre, hvis vi ikke når os at se, jeg siger lige pøj, selvfølgelig i øresneglen, men ellers så bare... Ja. Men jeg er på ingen måde bekymret, eller nervøs, eller... Ej, hvad skulle man da også være bekymret for? Er det ikke vildt, det er nu? Jo. Altså, lige vil piske alene stemme. Det er da mega angstprovokerende, at der er 500 mennesker, der er med til at løfte det her, og alle er ekstremt vigtige i lige præcis den funktion, de sidder i. Men i sidste ende, så sidder seerne derude og kigger på os tre. Og det er os, der gerne skal eksekvere og fuldende alt det, som de 500 mennesker har arbejdet for. Og det er da et vældig stort pres. Har
du fået besked på, at du skal sige til publikum, at de skal sidde på de pladser, de har, ja, og de ikke må flytte sig? Ja, men ikke må gå rundt. Og du må bare forklare med at sige, at det er en tv-udsendelse, der er en mening, når de sidder, hvor de sidder. Mm. For det hele gønner. Og det er publikum. Ja. Jamen, det er da helt vildt, som det ryster, ja, faktisk. Send mail det lige jeg til mig. Jeg er sgu da bange for, at de falder ned. Hvis vi ikke er i stand til at sende af en eller anden årsag, så skifter vi til vores backup-bånd, som vi kalder det. Det er selvfølgelig ikke et bånd, men vi har mulighed for at afvikle generalprøven fra i går. Og det er absolut sidste udkald. Det er kun, hvis vi overhovedet ikke er i stand til at sende. Og det er aldrig sket før, så det kommer heller ikke til at ske, når vi ikke kører. Det må ikke ske. Åh, nej. Er vi der nu? Nej, det er sgu da ikke nu. Jeg tæller det ned til. Det er en test. Nej, det er bare for sjov. Det er klart, at man kommer i en eller anden situation, hvor man skal træffe meget hurtigt valg, ikke? Og man finder først ud af bagefter, om det var det rigtige valg. Jeg har måske 5 sekunder til at sige, okay, det er det her, vi gør, og så rykker hele holdet i en anden retning. Og så bagefter man finder, okay, var det det rigtige, eller var det ikke det rigtige? Egentlig er jeg ikke så bange for de der ting, vi har forberedt, men det er den ene ting, som vi ikke har forberedt, eller som vi ikke forventer. 2, 1, start. Så er vi i luften. Og vi er i luften om 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og vi kører. Sådan. Yes. Vi går lige hjem til Europa. God aften og velkommen til København. For første gang i 13 år får vi nu lov at være på hjemmebane her ved årets Melodi Grand Prix Eurovision Song Contest. Jeg er kraftedme en, der er gået. Kardeløgn. Kraftedme pis. Det er bare fuck. Silent, I can wait here silent, working up a storm inside my head. Altså, det er døren, hvor der lukker op og i, så vi kan køre rekvisitter ind og ud, og den skal bare fungere. Det er det værst tænkelige tidspunkt, den går på, ikke? 1, standby 12, find 4, 3, 2, 1. Ej, his og røv og lort. Eller... Ja. Sceneskift nu, sceneskift. 18 kommer igen, 18. Standby 10, standby EVS. EVS start. Sceneskift nu, kom. De skifter. Der er panik. Skal vi gå på lydudsendelse, eller hvad fanden skal vi gøre? Og nu har vi flået den der dør, og nu har vi fået den ene lukket. Den. Det var lige det ene aks, at den ikke kunne lukke, ikke? Og nu har vi fået den lukket, men vi tør ikke bruge den. Og nu går vi igennem, hvor mange rekvisitter vi kan... Hvad kan vi få ind og ud? Ind med en dør. Jeg skal have en melding, guys. Efter vi Island videre, vi går vi til Nikolaj på D-stage. Ja, de kan godt skifte til Island. Okay, vi skifter til Island. Der er 30 seconds. Vi kan skifte til Island. Der er ingen problemer i det. Det er godt, tak. Tak. Alt er fint. Jeg ved ikke, om de bliver klar. Det kan jeg ikke, tror jeg ikke. De ser ikke specielt klar ud, nej, men lad os lige hænge lidt på 11 her. Okay, der er 10, 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1. Stand by. Og kør 11 helt normalt tur. Alt er fint. Kør 11 og start. Arm 6. Så skal vi være fast i salen. Come on, guys. Plan 9, 13. Sidste her. Kan vi finde ud af, hvor slem porten er? Vi skal bare vurdere noget. Klar 11, 10. Arm 1. Klar 12. Ja, løsningen er, at lige nu der kører de kun rekvisitter ind i stage left, og ikke også i stage right, som var planen. Så det betyder, at alt, hvad de har øvet de sidste tre uger i forbindelse med sceneskift, det ender vi på semifinalen dagen. Vi ser sidder. Ja, godt. Jeg er simpelthen mit blodtryk. Jeg er helt ondt i maven. Jeg kan simpelthen ikke holde ud. Jeg kan ikke mere. Der var jo nogle rigtig gode håndværkere, der skar hjerne af og fjernede nogle ting, så dørene kom til at, den ene dør kunne komme til at køre igen. Da du sagde stand by til backup bånd, der troede jeg skulle dø. Og da du løb ud af døren, for, var det? Det var, jamen, da døren ikke kunne åbne. Ja. Det var rigtigt. Og så lige Sverige. Du skulle have set, hvor i huset, der åbne døren, de sad og kiggede på mig. You need to be standby. For what? Der tænker jeg bare, at det her, det sker simpelthen ikke. Nej, jeg tænker, det her, det er meget simpelthen ikke. Der er nogen, der skal fikse det i nat. Det er det, der problemet er. I gang. Ja. Det er fordi, den ikke er spændt bedre derovre. Det er jo fordi, det hele har trukket sig sammen, og pladen, den har bare været hele delen til sig. Så jeg tror, vi skal lade dem undersøge det selv. Lige gå og finde ud af, hvad der skal til for at løse det. At eventuelt må vi koble alt fra, så det bliver fuldstændig manuelt. Det er jo det, der bare fungerer. En mand på hver dør, åbne, lukke og sætte en split i og væk. Som får sådan nogle rigtig flotte opsætninger, betyder også, at jeg må kun sidde op hele dagen. Så når de andre drenge, når drenge tager en lur, så kan jeg sidde op og sove. Nej! Er det ikke noget med, at mænd, hvis de fokuserer, jeg kan ikke tale lidt på det, at hvis vi har sex eller ser fodbold, så har vi intet andet i hjernen. Det er ikke et ordsprog, jeg kender, men det er umiddelbart det, jeg kunne tilslutte mig, tror jeg. Og derfor er det... Det er en meget, meget god måde at tømme. Afstressende. Ja. Jeg tænker ikke på andet end de der virkelig dårlige fodbold, der spiller i det. Jeg har det som om, vi er i gang med at løbe et maraton lige nu. Og jeg har krampe i mine ben, og vi står 400 meter fra målstregen. Og vi mangler lige de der 400 meter, for at man kommer i mål. Og lige nu virker det bare hamrende hårdt og vidunderligt også. Det er nogle helt vildt lange dage, vi har. Og vi kommer hjem klokken 1-2 om natten, og så op igen næste morgen, og så i sminken, og så to shows igen og sådan noget. Så vi er trætte, og vi sover alle sammen dårligt om natten. Jeg faldt lige lidt i søvn der, tror jeg. Om halvanden time sidder vi ude, jeg sidder ude i en UB-vogn og sender til hele Europa. Og jeg kan mærke, at jeg i dag er meget mere nervøs, end jeg var i tirsdags. Jamen under første semifinal, der gik der en masse ting galt-agtigt, som det klart gjorde, at vi blev lidt nervøse under afviklingen, og det var ikke særlig rart, skal jeg være helt ærlig. Og det er klart, det kører stadigvæk rundt i mit hoved, at det kan jo ske igen. Vi havde en generalprøve her for et par timer siden, hvor der også gik et kamera ned undervejs. Og det minder mig bare om, at det er sådan et kæmpestort setup. Der er jo sindssygt meget teknik. Og det er klart, at ting kan gå galt. Seriøst, jeg troede, jeg skulle dø. Altså, jeg tænkte bare, at det her, det sker bare ikke. Og jeg bad faktisk en bøn, altså ikke til, jeg ved ikke, hvem jeg bad til, men jeg sendte virkelig, hjælp os nu. Det her, det må simpelthen bare ikke ske. Og det der minut, det varede, altså, det...
altså seriøst, det gjorde mig 10 år ældre. Åh, det bliver dejligt, jeg skal lave den rigtige green room nu, da? Ja, det bliver skide dejligt. Ej, jeg glæder mig til at se koncert der. Ja, og det er fint, det er et godt manus. Så det ja, det er. Fint. Det bliver fedt at se, hvordan hun reagerer, hva'? Ja. Nu er vi lige præcis 2 minutter før udsendelse på anden semifinale. Live til 170 millioner. Jeg har gået til Facebook. Vi er ikke særlig nervøse. Nej. Man er lidt spændt på at komme ind til 12.000, der sidder derinde på tribunerne. Vi har ikke vores kort med. Vi stiller os bare der. Nej, det er så okay. Ole er ikke rask nok til at kunne tage semifinal 2 her. Så beslutningen i går var, at han skulle spare sin stemme og valgte at stemme leder. Faktisk måtte han slet ikke komme med ind. Han sad jo inde i tirsdags, og vi sad og snakkede. Og det slede altså også for meget på hans stemme, at man besluttede, at han slet ikke må være herude. Så har vi altså ikke set noget til ham, hverken i går eller i dag. Og værsgo, værsgo, sweep og statsbøl. Jeg har trænet. Jeg kan løbe ned og tisse og tilbage igen under en sang. Og jeg skal lige sige, at man skal altså 30 meter op og ned af et stillads også. Elve, kom her. Stand by, Lise, igen her. Og 15, og værsgo. I'm still here in the green room, taking care of all of the artists. Nu bliver det spændende. De tror, de ved, hvad der skal ske nede i green room, men det gør de ikke, fordi vi har jo lavet 3 generalprøver med noget helt andet, så de aner ikke, at vi ved en masse om dem. Last but not least, the Eurovision matchmaker tells me that I am in fact soulmates with the beautiful Conchita Wurst from Austria. Seriously, Conchita, how do you feel about the fact that you and I are in fact soulmates? We are. We look alike. Exactly. And you know what? I know everything about you, and we are so much the same. That you really love the perfume, Coco Mademoiselle. I do. Yeah. Would you like to record an album with me? I would love to do. Really? That. Yes. All right, because I thought about it, and I'm thinking that my artist name could be Lise Chorizo. Okay. Do you like it? I do. Yeah, and actually, I also took the liberty of making our album cover already. Oh, you did? Yeah, have a look. Oh. There's you and I. Lying in the bathtub. Do you like it? I love it. The wiener takes it all. Look at us. Yeah. We look very good, actually. Yeah. So good talking to you. Thank we'll talk you much, so much more, right? Thank you. Yes, seriously. You're fabulous. And if you want to know which of all these artists you match, make sure... Om 5, 4, 3, 2, og stand by. Og EVS, start. Du er fantastisk, altså. Okay, ned til 5. Kør 5. Det var jo god. Styr var vildt, simpelthen. Ej, var jo god. The wiener takes it all. Ej, hvad er det fedt, at vi heller ikke har set det før. Det er super fedt, at vi ikke har set det før. Nej, jeg har heller aldrig set det før. De er nogle røver. Nej.
Lise, for det var så fantastisk. Hvor var det vildt, mand. Det er det vildeste. Det er det vildeste nogensinde. Det er. Og da du sidder og krammer ham og bare bliver ved, og salen bare koger. Men det var jo også bare så fedt, for de bar os jo. Altså, jeg har da aldrig oplevet noget lignende, mand. Du er så tjekket. My God, I just adore her. She's, first of all, she's so beautiful. Second, what she said to me was so, so nice, and the audience, it was just overwhelming. I really, really fell in love with her. Og prøv at Europa går i mok over det. Altså, de elsker det. No. Ja. Kæft for meget. Ej, hold kæft, hun er sød, mand. Og hun er så sød. Kæft for, hun er sød. Jeg bliver helt, lige været ud over hende. Of course, I was surprised, you know. Doing this CD, this cover was just so great. And it was hilarious. And I said to my team, do that in your bag, I need it. Thank you. Goodbye. Have a wonderful evening. Jeg synes, jeg så Lise i aften i Green Room lave noget af det fedeste tv, jeg har set i... Altså, jeg har set meget tv. Det var vildt, det her. Det her var helt klart et meget bedre show. Altså, der var meget mere energi i det, og numrene fungerede bare bedre generelt, synes jeg, så... Det er fedt. Nu bygger det opad til finalen, ikke? Jeg tror, finalen bliver helt vild, altså. Jeg glæder mig at være med til på lørdag. Det bliver for vildt. Det er sindssygt. Så det bliver godt. Nu vil jeg hjem. Åh, oh, ja, nu er jeg satme stresset. Jeg er derude kl. 10. Jeg har ikke fået noget at spise. Jeg skal have morgenmad, ellers så bliver jeg fuldstændig hissig og sur og alt muligt. Jeg havde egentlig en aftale kl. 10 derude, men nu kan jeg se, at jeg bliver lidt forsinket. Vi kan ikke komme ud af hotellet her. Det er simpelthen sjovt. Der er nogen, der ikke vil have, vi skal derude i dag. Jeg er så bange for at glemme et eller andet. Var det langt ude? Altså, det er jo ikke... Det er ligesom, at jeg skal på jordomrejse eller et eller andet. Men det skal jeg jo ikke. Jeg skal jo bare i B&V. Jeg er sindssygt nervøs. Altså, jeg tror aldrig, jeg har ikke haft den her følelse før. Altså, det er sådan både en... det er både sådan en... Fuck, hvordan skal vi leve op til de to semifinaler? Hvad hvis noget går galt? Har vi styr på det hele? Agtigt. Og så er det sådan en... Nu skal vi fandme vise Europa, at det, vi har gået og øvet og... gjort ved et helt år. Altså, det er nu. Det er på åben herovre. Ej, jeg spillede yoghurt ned af den i går. Hej, Søren. Godmorgen. Hej, Camilla. Godmorgen. Så er alle børnene i børnehaven. Nej, vi mangler Per og Jan. Kommer der flere biler, der ikke kan komme ud? Nå, det er sjovt. Det er ikke lige det, man har brug for, når man i forvejen er lidt forsinket. Og lige sådan en dag som i dag, hvor vi har lavet en masse ændringer til i aften, og skal prøve at få styr på det hele. Og der er helt sikkert lidt kaos derude nu, ikke? Fordi vi har sendt en e-mail ud her klokken 4 i morges om en masse ændringer. Mærkeligt at tænke på, at når næste gang jeg går ind ad den der dør, medmindre jeg har glemt lidt, jeg skal tilbage, så har vi fandme sendt. Det er for sindssygt. Om det, der skete i går aftes var, eller efter showet, så fandt vi ud af, at programmet blev lidt længere, end vi egentlig havde regnet med. Vi vidste godt, det ville blive lidt langt, men så blev det endnu længere, end vi regnede med. Så vi blev nødt til ligesom at sætte os sammen her i nat efter generalprøven og finde ud af, hvordan vi kunne forkorte det. Og det er rigtig, rigtig svært på det her tidspunkt. Fordi der er så mange mennesker involveret i det, og... det skal kommunikeres ud, og der er jo sindssygt meget logistik, så vi skal virkelig tænke os om, fordi ellers så vælter hele korthuset. Prøv at høre, som med alle andre beslutninger i det her projekt, så bider vi tænderne sammen lige de sidste timer og gør det, der er rigtigt. Og nu skal vi have lov til at køre til venstre derovre, det er altså ret vigtigt. Vi skal ikke køre til venstre her. Ja, det skal vi. Vi har ikke tid til at køre til venstre. Nej, vi skal nok køre til venstre. Vi har en DR-bil, vi har parkering derovre.
Vi har parkering lige over ved bygningen. Ja, vi må ikke sende biler den her vej. Jamen, men det er en DR-bil. Skal... Ja, det er orden. Det er en DR-bil. Vi får en bøde. Det er fint. Publikum er allerede på vej herude. Folk kommer i god tid, hvad? Så sidder du der, hey. Sådan. Jeg kunne løbe ud af døren, så kunne Gud næsten ikke tage mig på. Men du ser godt dejligt ud. Nå, en lille smule rød og røde, ikke? Jamen, jeg har vel fået en 4,5-5 timer eller sådan noget. Altså, jeg vil sige, vi kom hjem klokken... Jeg tror, den var 4. Og så op og klar til kort time møde, ikke? Klokken 9:30. Det er bare mig selv. Så... Men altså, man skal jo nok finde energien, fordi det er så sindssygt spændende, det vi skal lave. Så, men jeg er træt. Jeg er sæt mig træt lige nu. Vi skal lige i gang, ikke? Nu handler det meget om at kommunikere. Vi skal kommunikere det ud, de ændringer, vi har lavet, så folk ved, hvad der skal ske. Normalt er jeg ikke særlig god til det, men i dag må jeg så koncentrere mig rigtig meget om at sørge for, at alle ved besked. Jeg har sådan en tendens til at glemme lidt at informere, og det er en dårlig egenskab. Det skal nok gå. Siger på det kigge på holdet. Så var det helt. Ikke mixes op til noget. Ikke? Vi har den i hej. Hej. Er du klar? Ind på. Ja. Nå, det bliver godt. Du skal have lidt kaffe. Det bliver en god dag. Det bliver en god dag. Det bliver en god dag. Rigtig meget kaffe. Ser god dag. Ja. Noget af holdet sad og rykket rundt på alle mulige elementer i manus og skrev nye ord og så videre til klokken 5 i nat. Og så mødte vi så op i morges og kiggede på det og har skrevet videre på det hele dagen. Og prøvede, og så skrevet om igen, og så prøvede igen, og så skrevet om igen. Og nu tror jeg nok egentlig, at det sidste punktum er sat nu, men det er stadigvæk sådan, hey, at det ikke mere end et minut siden, at jeg havde produceren herinde, der sagde, hvad med hvis jeg skrotter det der afsnit, så ligger du over til Pelu, og så går kameraet ind foran dig der, og så kan du fange kamera 14, og så kan det hele gå op. Fint, vi har en aftale. Der sker hele tiden manuskriptændringer. Der er hele tiden nogen, der har en ny holdning. Der er lige en ny sætning, der skal ind. Der er lige noget fransk, der bliver lavet om. Der er lige nogle positioner, hvor vi troede, vi skulle stå der og skulle stå der. Og så noget med nogle kameragange og så videre. Hej, Lise, må jeg sige den sidste ting? Ja. Det er bare, at om du når at øve, om I når at øve åbneren sammen. Det skal vi. Det er fordi, at nu er Nikolajs anden franske del, har vi fået lov at tage ud. Ja. Det vil sige, at der er lige en timingsmæssig ting for dig, at du skal lægge dig lige røven af Pelu der i stedet for. Yes. Jeg har ingenting til farvelderen. Yes. Og Emily kommer op med pokalen. Ja. Og vinderne kommer op til dig. Ja. Så overrækker Emily pokalen til dem. Så kommer der 15 sekunders pyrovandfald. Ja. Og når det er overstået, så siger du din congratulation og stiller dit spørgsmål. Ja. Og så sender du dem ud. Ja. Og så sender du giver dem pokalen med ud. Emily er faldet udenfor og har fået en mudderskravning. Ej, hvad sker der nu for helvede? Du får også nogle interessante. Vil du høre, den jeg har fået? Vandberedskabet er aktivt. Der er forskel på folk. Jamen, jeg får kun skader. Ja, vi har en flagbad, der er trådt i et hul og forstudt foden. Fysen er i gang. Ja, jeg ved, at toiletterne og urinalerne fungerer. Modtaget. Ja, så det er sådan lidt spøjst at træde igennem herude. Og jeg kan se, der er folk fra alle lande fra. Og det er så råt og goldt på en eller anden måde. Og så skal vi ind og se salen om lidt, og det glæder vi os helt vildt til. Må jeg tage et selfie? Er det rigtigt? Det er mig og pigerne! For godt! Good luck to Denmark. Jeg har hele mit top 10 på mig. Så der er San Marino, Hviderusland, Tyskland, Schweiz, Slovenien, Finland, Ungarn, Sverige, Danmark og Frankrig. Vi er så tæt på. Hvis alt lykkes i dag, så laver vi det verdens fedeste show nogensinde. Det gør vi. Det går, at I ikke har den følelse, men det gør vi. Så tro på det. Sørg for, at lortet fungerer. Fordi hvis det ikke fungerer, så laver vi verdens dårligste show. Vi har indøvet den her maskine, og den kører smooth fuldstændig.
Men kommer der en lille fejl, vi er fucked. Så jeg gider ikke en fejl med en glasil kamera 9 nede. Det holder vi ikke til. Eller, det dur ikke. I må tjekke, og I må tjekke, og I må dobbelttjekke igen. Det skal fucking fungere. Er I med på det? Ja, yes. Så 170 millioner, der sætter. Ja. Og det er dag, alt, hvad vi har lavet nu, det var ren opvarmning. Det er i dag, det gælder. Det skal bare sidde lige i skabet. Den store historie i dag, det er Ole Tøfholm. Endnu en gang. Fordi nu har vi endelig fundet ud af, at han er på som kommentator i aften til Eurovision-finalen. Og ja, det har været sådan en føljeton. Jeg har skrevet 5 artikler om sagen. Men nu er det altså endt med en pyha-overskrift. Vi tager ligesom lidt chance. Altså, jeg lyder stadigvæk forkølet, ikke? Så i værste fald, så bliver jeg kendt som kommentatoren, der fucker det hele op. Altså, det er det værste, der kan ske. Fantastisk. Det er simpelthen så flot. Jeg tror aldrig, jeg har set et flottere, en flottere scene til Eurovision. Aldrig. Det er meget, meget imponerende i forhold til, at vi ikke har de dyreste pladser, så sidder vi ret godt, og man kan se hele salen. Et eller andet fest. I hvert fald her på række 24. Ja. Good luck, guys. Have a good show. Have a good show. See you later. See you later. Ja, så er det nu. Jeg håber, det bliver godt. Helt vildt meget. Det bliver verdens fedeste show, vi laver. Standby. 9 til at starte på spørgsmålet. Standby, yes. Jeg vil som 5. 4, 3, 2, 1. Nej, jeg vil starte. Så ruller vi. Så er der 8 til vi på. Det bliver en fest. Og det går 5, 4, 3, 2, 1. Og vi ruller. Vi er i luften. 200 millioner mennesker. Så er vi i luften. Rigtig god fornøjelse med årets Melodi Grand Prix direkte fra København. Var det ikke meget godt tanke? Okay. Please welcome your hosts this evening. Lise Rønne, Nikolaj Koppel and Pilou Asbæk. Jeg skal lidt over i States Left Depot, det der. Og gulden ned. Hvad siger Filbert? Scenen er klar. Og dørfolk, tjek lige, at tæpper og port og sådan noget er lukket. Eller porten er lukket, der er tung røg i det nummer her. Så alle porten skal være lukket ud bagved. All natural, no makeup. Jeg glæder mig rigtig meget. Spændt. Det er en fantastisk. Jeg glæder mig så meget til at stå på den scene og synge min sang for resten af Europa. Det bliver et ubeskriveligt øjeblik i mit liv. Kom væk. Kom væk. Go, go, go!
gik faktisk over alle forventninger. Men man får den ekstra energi, når der er folk i salen. Jeg har tit svært ved at leve mig ind i det til prøverne, hvor man mere fokuserer på at få styr på det hele, og kameravinkler og alt det der. Men når så salen er fyldt, og publikum er med på den måde, så bliver jeg bare automatisk skrevet helt med. Ladies and gentlemen, your votes have been added up. And as you know, we already have a winner of the Eurovision Song Contest 2014. The winner is Conchita Wurst from Austria. Like a phoenix. Musik. Åh, hvor er det stort. Okay. Så det er derfor, de lukker nu. Så vi går ind. Man giver de sidste tre point. I do. This night is dedicated to everyone who believes in a future of peace and freedom. You know who you are. We are unity and we are unstoppable. Dette synes jeg var veldig, veldig gøy. Jeg synes det var et fantastisk show. Overvældende. Altså, og fantastisk tale til sidst, som handlede om ja, fred, kærlighed, tolerance. Smukt. Meget rørende. Champagne! At der er en drag, der vinder, en skægget dame, der vinder, når vi siger join us, og vi åbner armene for alle mennesker, og altså, det er virkelig prikken over id på en eller anden måde. Altså, det er det virkelig. Det enestående unik, det var en... Ja, det er en af de oplevelser, som nok først går for en dagen efter. Jeg synes bare, det har været en meget, meget, meget rørende aften. Og en meget, meget rørende oplevelse. Og det hele sluttede ligesom med en vinder, med et show og med... Altså, jeg står med en følelse af, at der er bundet en sløjfe, og at det hele er landet fuldstændig rigtigt. Nu er det slut. Puff, så er det hele væk. jeg er fandme stolt. Altså, det er simpelthen verdens bedste hold. Altså, kæft hvor er de dygtige. Altså, de er simpelthen verdensklasse dygtige. Jeg er simpelthen stolt af dem. Det er en ud-af-kroppen-oplevelse. Og det vildeste er, at nu er man bare så angst for at komme ud i virkeligheden. Fordi man bare har levet den her boble så længe. Her er vores manuskript, vi har afviklet på. Alt står her i. Og nu er vi færdige.